Jump your pants. Hej, nu skal vi ind og interviewe en, der hedder Mikkel Caprani. Han er dansk motocrosskører. Han er tidligere Danmarksmester, nordisk mester og europamester. Og nu skal vi ind og snakke med ham, og han er lige herinde. Hej, jeg hedder Mikkel Caprani. Jeg er 42 år gammel og har kørt motocross siden jeg var 12 år gammel. I dag der lever jeg af at træne talenter for Danmarks Motor nu, som det der hedder landstræner. Så det er det, jeg bruger min mest af min tid på, og så kører jeg lidt cross ved siden af os. Hvad er så sådan grunden til, at du startede, sådan hvad årsagen der? Motorcykler og mekanik og gå og skrue i alle mulige cykler og altså noget har altid interesseret mig. Og så har jeg boet ved siden af en speedwaybane i altid faktisk. Og så kunne man, der var sådan en jubilæumsdag, så kunne man prøve en crosser. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg skulle bare ud og prøve den her crosser. Så ja. Speedway-cyklen, det var ikke så interessant. Det var bare crosseren, der trak fra starten. Altså, det har altid været crosseren fra det første gang, jeg så en crosser. Så er det, dengang du kørte meget, sådan, hvordan hang din hverdag så sammen? Dengang, hvor jeg levede af at køre cross, der var selvfølgelig løb i weekenderne i sæsonen. Der var faktisk næsten løb hver eneste weekend, jeg var oppe og køre mellem 35 og 40 weekender om året, var ude at køre løb. Så weekenderne de gik med det. Ugerne gik med at træne og gøre klar, altså grej klar, altså både min køredragt, hjelm, briller, gøre motorcyklen klar også, og var så ude at træne 1 eller 2 gange om ugen på motorcyklen også. Så ugerne de gik med lidt sponsorpleje, lidt motorcykel, lidt træning, og så ellers ud til det næste løb et eller andet sted i Europa. Hvad kostede sådan en udløb i den her sport? Nu sagde du, at du havde cross, og sådan, skulle man selv betale sin cross og uden? Det er klart, når man er en af de bedste i Danmark, så får man selvfølgelig noget hjælp fra nogle importører og nogle sponsorer og sådan noget. Men en sæson dengang har nok kostet omkring 250.000. Men i dag der er det nok nærmere det dobbelte, det koster. Nu så jeg lidt, du havde kørt rimelig mange mesterskaber. Sådan der. Har du vundet nogle titler sådan, til verdensmester? Eller? Jeg er aldrig blevet verdensmester, desværre. Jeg er blevet europamester og blevet nordisk mester nogle gange, og jeg er blevet 16 gange dansk mester, så jeg har masser af mesterskaber, kan man sige. Men verdensmesterskab, det er der aldrig blevet til. Det bedste, jeg er blevet i en samlet serie, det er 12'er i VM. Og 4 i et enkelt heat, så jeg har været tæt på. Hvordan føles det så i kroppen, når du skulle ud og køre et mesterskab? Det er klart, at når man skal ud og køre mesterskabsløb der, så har man en masse adrenalin, der kører, man er spændt i hele kroppen, og det er den dag i dag, når jeg skal ud og køre et eller andet løb. Det er klart, nu kører jeg ikke verdensmesterskab og europamesterskab mere, men når jeg er ude og køre et løb i dag, så er jeg stadigvæk spændt og glæder mig til det, og man kan mærke, at man skal ud og give den gas. Så der er sådan lidt adrenalin og kick, der giver dig sådan det? Det bliver man afhængig af, jeg er bange for. Det kan man ikke undvære. Hvad synes du selv, din grænse går for ekstremsport til livsfare? Altså jamen man synes jo selv, når man dyrker ekstremsport, så synes man jo selv, at man har kontrol over det. Ja. Og det er jo klart, at det er farligt at dyrke ekstremsport og motocross og freestyle, som du sagde. Men jeg synes, hvis man forbereder sig godt, træner i den disciplin, man træner i, og har det sikkerhedsudstyr på, man kan have på, jamen, så synes jeg, så er man godt forberedt. Dermed ikke sige, at selvfølgelig kan det gå galt, og
der er skader. Men jeg synes, det er vigtigt, hvis man er klar til at dyrke det, man skal dyrke, så træner rigtigt, og sin krop er fit for fight, så synes jeg, så skal man gøre det. Da du så kørte der, påvirkede det så din familie nogle gange, eller var du ikke så meget hjemme? Jo, altså det er klart, når man er afsted så meget, så påvirker det jo hele ens familie, men jeg havde heldigvis en familie, som bakkede mig 100% op ved det, og det skal man også, jeg vil ikke sige, man skal have, men det er optimalt at have, fordi at, det er både økonomisk krævende, men også tidskrævende helt vildt, så min familie har bakket mig 100% op altid, og det er jeg utroligt taknemmelig for, så det har været nogle gode år. Var der mange penge i det der, du kørte, sådan vand med penge? Nej, der var ikke mange penge i det, men det er klart, der var nogle pengepræmier en gang imellem, og det var selvfølgelig også fedt, og det gjorde, at på det tidspunkt, hvor jeg kørte, at tingene kunne hænge sammen, at jeg kørte om vinteren, der kørte jeg fuld tid, altså jeg lavede ikke andet end at køre cross, og så om sommeren, om sommeren kørte jeg cross på fuld tid, og om vinteren, der havde jeg så et arbejde, så jeg kunne nå at tjene lidt penge til at skulle ud og køre igen. Hvad var det så, der drev dig til at køre videre, så blive ved med at køre cross? Jamen og det er spændingen? Det er spændingen, det er adrenalinkick, det er at komme ud og flyve på motorcyklen og køre nogle fede omgange, hvor man kan mærke, at man har fart på. Det driver stadigvæk en, selvom man er 42 år gammel, så er det stadigvæk vildt fedt at komme ud og køre en dag, og man bare kan mærke, at det går godt, og det er sjovt. Var det sådan en, var det noget specielt, da du kom ud på mesterskabet, så efter sådan? Det er klart, når man vinder en eller anden mesterskab, om det er klubmesterskab, eller et Danmarksmesterskab, eller et Europamesterskab, så den følelse, man har, tilfredsstillelse i kroppen, der lige når man kommer ind over målstregen, den er fantastisk, og det er sådan en, selv når jeg snakker om det, så kan jeg mærke, at der ligesom kommer lidt ind i kroppen, og man får lidt gåsehud over det hele, og det er bare en følelse, den er svær at beskrive, det er bare fedt, og det er sådan noget, man higer efter at få nogle flere af. Når man først har prøvet det en gang, så vil man bare have mere af det. Så man sådan tænker lidt over, når man sådan kører med fuld skrald derudad, så bare flyver, er det så ikke noget, du tænker over, når du sådan, hvis der kan gå galt? Ikke når jeg kører. Ikke når du kører? Nej, når jeg først kører, så koncentrerer man så meget om at køre og gøre de ting rigtigt, og man holder ved det rigtige sted, står rigtigt på cyklen, så den ikke kommer skævt ud i luften og sådan noget der. Det er klart, før løb og efter løb, hvis man har været i et styrt, og så kan man godt tænke, kæft, men der kunne man godt have brækket et eller andet, eller have slået sig rigtigt. Eller? Men jeg synes, den dag, hvor man begynder at køre og tænke over det ude på banen, så tror jeg, det vil være tid, at man skal enten holde en pause, eller lægge det på hylden. Hvor vil du så sige, at grænsen går for ekstremsport og cross for livsfarerne, hvis du skal blive din? Det ved jeg faktisk ikke. Fordi jeg synes, jeg ser jo ikke motocross som værende livsfarlig overhovedet. Egentlig ikke ret mange ekstremsports. Så længe at det udstyr, man bruger, det i orden, når man selv er trænet og fit for det, man skal i gang, så synes jeg ikke, det er farligt. Det er klart, hvis man står på sidelinjen og ser nogle af de ting, der bliver lavet med en motorcykel eller anden ekstremsport, så kan det godt virke ekstremt dumt og ekstremt farligt. Men de fleste af de mennesker, der gør det, har trænet i rigtig, rigtig mange år til det og ved, hvad det er, de går ind til. Så det kræver bare forberedelse? Altså forberedelse og træning igennem rigtig, rigtig mange år, så synes jeg, at de fleste ekstremsportsgrene er... Jeg vil ikke sige, at det ikke er farligt, og man skal også respektere, at det er farligt. Ja. Men hvis man træner sin krop og er klar mentalt til det, så synes jeg ikke... Så den farlige del, den er lille. Det er nok mere farligt at køre ud i trafikken og køre bil, tror jeg. Så. No matter what they tell us, no matter what they teach us, we can't deny what we believe in. Life is ours,